Hej, du taler med Jan. Jeg kunne godt tænke mig at få genaktiveret en flybillet, jeg har hos jer, som jeg har sat på pause i en 3 måneder. Og den kunne jeg godt tænke mig at få aktiveret her, men du kan lige få mit bookingnummer. Hej hej, jeg vil i dag lave en video omkring min flybillet ved Thai Airways, som jeg lige har fået genaktiveret. Man kan jo hos Thai Airways, så kan man pause sin billet, hvis man bliver forhindret i at rejse til Thailand. Og det var jeg jo her for en 3 måneder siden, så jeg blev nødt til at pause min billet, min flybillet til Thailand på den her 2 måneders tur, jeg skulle have været på i december og januar. Men nu er jeg blevet raskmeldt igen, og det vil sige, at nu har jeg jo så 12 måneder til at genaktivere den her billet. Jeg skulle selvfølgelig ringe, som jeg lige viste før, til Thai Airways, og så skulle jeg oplyse dem om mit bookingnummer, reservationsnummer, og på den måde så fandt de frem til den billet, jeg havde til gode. Og så spurgte de, hvornår jeg ville afsted, og jeg sagde så, at jeg ville gerne afsted den 4. september, og så cirka en måned frem, så jeg skal retur den 3. oktober. Så det er sådan inden for de her 30 dage. Man skal jo huske, når man bestiller en billet til Thailand for eksempel, selvom jeg rejser den 4., så lander jeg jo først den 5. Så det vil sige, at den opholdstilladelse, du får, eller det stempel, du får i dit pas, når du lander i Suvarnabhumi Lufthavn, eller hvor du nu lander i Thailand, den gælder fra, når du stempler ind den dato. Så der har du får du faktisk en dag mere, eller det gør du jo ikke. Men der er nogen, der tænker, nå, om jeg rejser den 4., så skal jeg regne fra den 4. Du skal faktisk regne fra den 5. Det er sådan lige en ekstra lille fif, hvis ikke man lige tænker over det, og det kan godt være svært. Det er også ligesom det der med, når man skal rejse hjem, så skal jeg rejse hjem kl. 20:01 om natten, den 3. Men jeg skal jo egentlig ud til lufthavnen den 2. Altså så jeg er en time og 20 minutter, eller hvad det nu er, inde i den næste dato. Så der skal man lige være vågen der, når man bestiller sin flybillet ved Thai Airways. Det er i hvert fald sådan, det forholder sig sådan hos Thai Airways, at man kan få sin flybillet pauset i et år, eller man kan også vælge at få sine penge tilbage, så beholder de bare de 1.500 kroner af de 7.100 cirka, som jeg har betalt for den her billet. Så vil jeg hellere pause den, og så beholde det hele. Dog skal det så siges, som jeg nævnte tidligere, at den billet, jeg så har fundet nu, og den billet, jeg vil have brugt til december og januar, den koster 6.081 kroner, eller sådan et eller andet, den stil, 6.100. Så det er sådan set lige meget, hvad jeg brugte den på. Da jeg gik ind og kiggede på de her nye flybilletter, flytider, jeg skulle med til Thailand, så opdagede jeg, at de har lavet lidt om i deres system. Måden, du bestiller på. Fordi sidste gang, jeg bestilte min billet, der var der bare én type. Det var 30 kilo for eksempel, og 30 kilo i bagage, og 7 kilo i håndbagagen. Den her gang, der har de lavet det om, sådan at du kan vælge 20 kilo, 25 kilo og 30 kilo. Og det koster selvfølgelig en difference. Jeg tror, det er noget med mellem 500 og 700 kroner i difference fra vægtklasse til vægtklasse. Så jeg sagde jo til hende der, damen hos Thai Airways, at jeg vil gerne have den på 25 kilo. Og så siger hun, det var for, at jeg skulle holde mig inden for den samme pris. Så siger hun, jamen det er fuldstændig ligegyldigt, fordi din originale billet, den har 30 kilo bagage inkluderet og 7 kilo håndbagage. Så du får de 30 kilo med over på den her nye tid, du har bestilt til september. Så det skulle jeg slet ikke tænke på. Så siger jeg sådan, hvad så med differencen på 1.000 kroner der? Jamen dem får jeg ikke tilbage. Men havde jeg nu fundet en billet, der var dyrere, så skulle jeg betale differencen. Det er sådan, det er. Det tror jeg, det er inden for de fleste flyselskaber. Og hvis ikke,
så må I meget gerne lige skrive det nede i, nede i beskrivelsen, eller i kommentarfeltet nedenunder, fordi det kan jo være, at det er interessant for folk at vide, at om der er forskel på flyselskaberne på det område. Men i hvert fald så tænkte jeg, jamen så har jeg jo 1000 kroner til gode, som jeg måske kan lave en lille opgradering, så jeg kan få ekstra benplads. Jeg er 1,87 høj, så jeg har nogle ordentlige stænger. Og derfor tænkte jeg, det kan jeg da lige så godt benytte mig af. Men hun siger, at det var der ikke hen ved Thai Airways. Det var min originale billet, kunne jeg kun få, som den var. Den nye billet. Så derfor kunne jeg ikke, jo, jeg kunne godt bestille ekstra benplads, men så ville det så koste nogle 100 kroner ekstra. Jeg kan ikke lige huske, hvad det kostede ekstra. Så det kunne jeg ikke. Det var kun, hvis min originale billet havde været inklusiv ekstra benplads. Så spurgte jeg så, hvad kan jeg så få? Jeg kunne selvfølgelig vælge min plads, som iblandt de pladser, der kostede det samme i flyveren. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have en gangplads. Jeg kan godt lide, at hvis jeg skal på toilettet eller ud og strække benene eller et eller andet, så forstyrrer jeg ikke min medpassager, som skal flytte sig for, at jeg kan komme ud, hvis jeg sidder på vinduespladsen eller midterpladsen. Eller i midtersektionen på den her flyver til Thailand. Så jeg bestilte sådan en der, og jeg er egentlig ligeglad med, hvor i flyveren jeg sidder, fordi om jeg sidder foran eller bag eller midt i, det gør mig ikke så meget, fordi når vi først er landet i Bangkok, så skal man jo bare vente på, at man kan gå ud af flyveren. Og altså, jeg er ligeglad, om det tager et par minutter ekstra eller mindre, eller hvad det nu er. Fordi når man alligevel kommer ud af flyveren, så skal du jo ned i gå den her halve kilometer, eller en kilometer, hvad ved jeg, i Suvarnabhumi i Lufthavn, og så skal man jo ned til immigrationen og stå i kø, og så hente din kuffert bagefter. Så for mig, der er det ligegyldigt. Det jeg plejer at gøre, og det er fordi jeg samtidig, eller jeg ofte går med livrem og seler, som man kalder det, det er, at jeg... Man kan ringe, hvad kan man sige, op til 14 dage før afrejse dato, og så ringe til tryk, for eksempel som er mit forsikringsselskab, og bede om at få et forsikringsbevis, rejseforsikringsbevis. Og det betyder, at du får en PDF, som du kan printe ud. Jeg printer altid ud. Jeg er lidt gammeldags. Jeg kan godt lide at have det på mig i min håndbagage. Og så printer jeg det ud, og det betyder, at der har jeg et bevis for, at jeg har en forsikring, der dækker unlimited. Og der er alle kontaktoplysninger, hvis jeg skulle komme noget til, eller jeg selv skal bruge at have fat i tryg rejseforsikring. Og husk nu for guds skyld at have en rejseforsikring, du er sikker på dækker. Ring til dem inden for et par uger, før du skal rejse. Få dem til at sende forsikringsbevis på, at du har en rejseforsikring, der dækker. Print den ud, hvis du har mulighed for det, og så have den i din håndbagage, så du aldrig vil være i tvivl om noget, og du kan altid vise det, hvis du skulle komme til skade på en eller anden måde. Jeg ved godt, man slæver ikke rundt på sin håndbagage, når man er ude at rejse, men det gør man i hvert fald på rejsen til og fra sin destination. Ja, så er der jo den her, man får jo, nu har jeg også fået tilsendt en ny e-ticket, altså en e-billet, elektronisk billet, frit oversat, tror jeg. Og den har jeg fået tilsendt fra Thai Airways selvfølgelig, fordi det er dem, jeg flyver med. Og så den har jeg også printet ud, og den har jeg selvfølgelig også som PDF-dokument i min telefon. Så du altid kan slå op, hvad det er for dit bookingnummer, reservationsnummer og så videre og så videre og så videre. Der står tidspunkter og alt muligt. Og selvfølgelig skal man også, jeg har også Thai Airways app, og den kan jeg til enhver tid gå ind på, og på min telefon her, så kan jeg gå ind her, og så viser den mig mit afrejsetidspunkt, og hvor mange dage der er til, jeg skal rejse, og
hvornår jeg skal rejse, hvad tid, at ja, flyveren flyver, har jeg nu sagt, og hvornår jeg skal retur igen og sådan noget, hvornår jeg lander i Bangkok og sådan noget, så kan man så trykke på den, og så laver den lige sådan en lille loading-skærm her, og så kan man, så får man sådan lidt mere detaljeret oversigt, som man kan gå ind og læse her. Og så her til sidst, så vil jeg lige give jer et lille, jeg kan sige, bonustip. Nogen kender det måske, nogen gør ikke. Nu rejser jeg jo fra Silkeborg, og det gør jeg med tog, når jeg skal med fra Københavns Lufthavn, altså CPH Airport. De har jo det her, der hedder orange billetter ved DSB, og de samarbejder jo med Arriva og så videre. Der går man så bare ind, jeg går for eksempel ind på Arrivas app, og så kigger jeg på efter de her lavprisbilletter. Hvis jeg bestiller en orange billet op til 2 måneder før, det sætter jeg lige en alarm i min telefon, så kan jeg få en billet, altså sidste gang, der fik jeg en billet til, jeg tror det var 140 kroner, de er så sten nu, efter DSB har sat deres priser op. Den er måske blevet 30 kroner dyrere, 20-30 kroner dyrere. Tror jeg, pladsbilletten kostede 30 kroner, da jeg bestilte sidste gang. Den er højst sandsynligt også den. Hvis jeg skulle bestille billetten dagen før, eller lige op til togbilletten, så ville den komme til at koste jamen 450 kroner plus pladsbillet. Og nu er den sikkert op i små 500 kroner plus pladsbillet, hvis man bestiller lige op til. Så jeg kan anbefale at bestille togbilletten, hvis man skal med tog til lufthavnen fra der, hvor man nu bor. Nu bor jeg i Silkeborg, og det tager cirka 3,5 time at køre derover i tog, og jeg skal bare gå ned til banegården. Jeg bor i god afstand her i Silkeborg, og så tager jeg tog til Skanderborg, skifter, og så 20 minutter senere, så går toget, som kommer fra Aalborg, tror jeg nok der, og så går det direkte til Københavns Lufthavn. Altså helt ud i lufthavnen. Når du stiger af, og den ikke går længere, fordi næste station er faktisk Sverige. Så når du stiger af der, så har du dribler du bare lige op af rulletrapperne, og så er du inde i lufthavnen, i Terminal 3, eller hvad den hedder der. Så det var bare lige sådan en lille, hvad kan man sige, en oplysning til, hvordan du kan pause dine billetter, og hvordan du aktiverer din flybillet igen ved Thai Airways. Tusind tak, fordi at du så med, og hvis du har spørgsmål, så skriver du den bare nede i kommentarfeltet hernede. Og hvis du synes, det var en god video, eller uanset hvad, så må du meget gerne give den et like hernede. Så det var bare det for i dag. Kan du have en rigtig god dag, og hvis ikke du er subscribet til min kanal her, så er du velkommen til at gøre det. Det kan du bare lige gøre hernede under et eller andet sted, hvor der står abonnere. Vi ses i min næste video eller min næste livestream. Hej hej.